frøer med vanille. Ja, og se her også en lille... Den lader lige stå på, så tager vi den der. Gelette. Gelette, hvorhen? Ja. Nå, Carletti. Gelette. Chokoladefrøer med vanille. Ja. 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 Kan du godt spise sådan nogle? Ja, en enkelt gang, som siger. Ja. Ja. Du må nok åbne. Hvad? Vi kan lige finde noget at åbne med. Nå, det var vel i skuffen. Enten i den øverste skuffe eller i en anden skuffe. Nu kan jeg ikke finde, hvor den skal være. Chokoladefrøer med vanille. Og hvad? Jeg tror ikke, den kan åbne. Nå, dem skal hun simpelthen. Ja, hun kan godt lige skære hul. Den er ikke farlig, den der. Hun er også voksen, så... Nå, ja. Helt ud til. Det duer det ikke. Skal vi vise dig? Ja, det tror jeg nok godt, jeg kan bare se her. Så vil vi have en chokoladefrø. Giver du så en chokoladefrø? Ja. Hvor er de henne? De er nede i æsken. Nej. Så er det, hvad I kan gøre. Jamen, vi skal lige have åbnet... Have frøpakke her. Jeg vælger. Jamen, ja. Ja, lige til. Det er en lille påskegave til dig. Ja, det. Ja, det er jo den vand, det her. Den er også Bare hive til. Hvad sagde du? Nej, det var Sofie, jeg lige snakker med. Ja, den er også kendt, den her lille. Farferne. Nå. Så skal vi have en chokolade. Så har jeg lige den her. Så tager vi lige den. Så kan du bare se her. Ja, så skal jeg bare så gør jeg sådan her. Og så gør jeg sådan her. Og så tager vi den af, gør vi ikke? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror bare, du skal tage en frø op. De ligger bare hernede. Ja, vil du have dem på en tallerken? Ja, derfor? Nej, det er lige mig. Nå. Så kan vi tage sådan en hver der. Ja, jamen så tager vi sådan en. Ja, så skal du også have en? Ja, tak. Tak. Og så gør vi lige den der. Ja. Sådan. Og så tager jeg også en. Ja, så tager du også en. Kan du komme ud af hjørnet der? Ja. Sådan. Sådan, ja. Ja, og så kan jeg tænde dig. Det ser også så gode ud. Vi har heller ikke noget andet godt. Det gør ingenting. Vi får sådan lidt chokoladefrø med vanilje, ja. Det er også en god ting. Chokoladefrø med vanilje, ja. Vanilje. Ja. Med fyldig smag af bum. Hvis der var bourbon vanilje. Nå, det ved jeg ikke, Det er lidt whiskysmag. Nå, sådan noget, ja. Ja. Og vi kan lige se, hvad der er der i. Men det er da ikke så lidt, kan man mærke. Nej. Nej. Ved I, hvad det er? Det er min julegave. Hvad er det? Det tror jeg, det er. Det er jo godt. Ja. Det er en fin julegave. Det er det. Ja. Se. Skal vi have en der? Du har da taget en der. Jeg har også lige spist en. Nå. Ja. Men de er også gode. Ja, det er de. Så tager jeg også en. Ja. Nam. Den er god, hva'? Den er god, hva'? Den ligger jeg ned igen. Ja, den ligger du ned igen. Sådan at de ikke smelter. Det var godt. Tak, den godt. Nu kan jeg ikke synge den. Kan du ikke synge den? Nå. Så må du sulte lidt. Så vil vi lige have en... Skal du have en serviet? Ja. Ja, to.